Godmorgen. Vi er på ferie i Sydspanien, og vi har valgt at lave en Insta-story-dag i dag, så jeg håber, I har lyst til at følge med. Hej hej! Vi bor i en lille by, der hedder Coin, lidt uden for Malaga, og her er mega lækkert. Og det bedste af det hele er swimmingpoolen, fordi her er sygt varmt. Og kriser selvfølgelig. Så er det tid til morgenmad. Marie, her er en skive ost. Marie får serveret det hele på sølvfad. Og hun drikker selvfølgelig kakao til. Jeg sidder lige nu i swimmingpoolen og tager mig en slapper. Jeg har altid elsket at svømme, fordi i vand har jeg kunne bevæge mig med egen kraft. Hvorimod på land skal jeg bruge elektronik for at komme frem. Så det er mega lækkert. Og så er svømning bare en mega god motion for mig, fordi jeg til daglig bare ikke laver særlig meget fysisk aktivitet, fordi jeg sidder på min flade. Så det er mega godt at komme i vandet og bevæge musklerne. Så hun er lige nu ved at lave mad. Jeg har ikke nogen hjælper, så det er Chrisser, der er min hjælper. Vi henter min rigtige hjælper i morgen. Nej, hun er nok lidt bedre. Det jeg ville sige, det var, at normalt så mener jeg ikke, at man skal blande hjælpere, venner og familie sammen. Så hjælper og venner og venner. Men det er jo meget godt, Chrisser lige hjælpe en gang imellem. Værsgo. Tak. Men det jeg også lige vil sige, det var, at man kan umuligt adskille hjælpere og venner helt normalt. For jeg er så heldig at have så mange gode hjælpere, så man kan ikke undgå at blive lidt glad for dem. Men det er jo meget godt. Det var det studentergilde. Jeg kan ikke klare det. Det var... Vi prøver lige igen. Under studentertiden, der endte jeg med at brække mit ben ned ved underbenet. Det var kun en lille bitte brud, men jeg var til studentergilde, hvor jeg dansede så meget, jeg brækkede benet. Jeg tror nærmest, det er den hyppigste grund til at brække noget lige for tiden. Mine knogler, de kan slet ikke klare, når man danser. Men jeg synes bare, det er så sjovt, og jeg tror bare, at det er vigtigt, at man ikke stopper bare, fordi der er en risiko. Men det er god genoptræning at svømme for ens knogler. Så det er jo mega genialt. Vi er på vej ned i byen, og det her det er bumlekørsel, der siger spand 2. Men i det mindste er jeg spændt fast herom bag. I mønter. Hvad betyder mønter? Coin. No. Jeg har altid været mega bange for hunde, fyrværkeri og balloner, fordi hver gang at det er sprunget eller sagt vov, så har jeg spjættet, og så har jeg brækket noget. Og i dag mødte vi en hund nede på caféen. Og den er skide hund, der blev ved med at kigge på mig, og jeg er virkelig ikke vild med hunden. Og sidst så kom hun over med den og spurgte, om jeg ville æde den. Og der er noget, jeg ikke har lyst til, så var det at æde den der hund. Og det er okay, Marie, nu tager du dig sammen, så ærer du hunden. Hvis I mangler bøger til, når I skal på ferie, så er jeg i gang med at læse den her, Hvor solen græder af Puk Damsgaard. Og den er mega spændende. Og jeg har også læst den, der hedder Ser du månen, Daniel? Så det er virkelig gode bøger, hvis I mangler nogen. Hej, jeg vil bare lige takke af for i dag. Det har været mega hyggeligt og Insta-story, og det vil jeg helt klart gøre en anden gang. Og mange tak for alle jer, der har skrevet. Det var mega dejligt. Og jeg håber bare, I får en mega god sommer. Vi ses! Hej hej!